Så altså, når man starter med et helt nyt projekt, starter man altid med vi starter i hvert fald altid med et brainstorming for at finde ud af, hvad vi vil. Det er helt stærkt. Vi starter altid med et brainstorming for at finde ud af, hvad vi rent faktisk vil lave. Så det har vi haft lavet brainstorming, storyboards, og vi har haft rigtig meget. Vi startede ud med en hel masse idéer og kastet rundt med alle mulige slags programmeringer.